Hej alle sammen. Velkommen til min side. Altså i dag, der vil jeg fortælle jer om hvad jeg har lavet i dag og hvad jeg vil lave. Så vil jeg vise jer rundt på mit værelse, fortælle hvad jeg laver i min fritid, og hvad jeg vil lave i morgen også. Eller hvad der skal ske her de næste par gange, og hvornår de næste udkommer. Så det bliver rigtig sjovt. Altså her i dag har jeg ikke lavet særlig meget. Jeg snakkede med min veninde Cecilie, hvor vi har aftalt, at hun vil lave en video senere her på ugen, hvor hun vil fortælle, hvad hun laver i sin fritid, og vise hendes værens. Så ja, altså i aften, der skal jeg ud til min mor og morfar, hvor min kusine og fætter er og sådan noget. Og så senere her i aften, der skal jeg være sammen med min veninde Line, så hvor vi vil uddele et show også. Så det bliver rigtig sjovt. Så I glæder jer. Nu vil jeg vise jer mit værelse. Som I kan se her, der er jo lidt One Direction her. Så I kan lige se. One Direction. Så har jeg min One Direction væg herovre også, som er generelt stor også bare.